Du lytter til Runcast, en podcast om løb for løbere. I dag tegner vi et portræt af en af Danmarks absolut bedste langdistanceløbere. Vi har snakket med Henrik Them. Den 21. august 2016 kl. 9.30 lyder startskuddet til mændenes maratonløb ved OL i Rio de Janeiro. Men en af Danmarks bedste maratonløbere, Henrik Them, mangler på trods af et stærkt efterår og tegn i sol, måner og stjerner på, at 2016 ville blive året, hvor kvalifikationen endelig skulle i hus. Runcast har sat Henrik i stævne for at fortælle om sin foreløbige karriere, ambitionerne, fremtiden og ikke mindst den skade, der holder ham væk fra konkurrencerne i Rio til august. Jeg hedder Henrik Them og er 33 år. Jeg har løbet siden jeg var 18 år. Og siden jeg var 18 år, der har jeg stort set hver eneste dag tænkt en hel masse på løb. Jeg har en baggrund som eliteløber. Jeg har vundet lidt over 40 danske mesterskaber, hvis man sådan tæller det hele med. Og så derudover har jeg de sidste 6-7 år arbejdet med løb ved siden af. Og jeg har sådan været hele vejen rundt. Jeg tror, at jeg i omegnen har mødt måske sådan 50.000 mennesker eller sådan noget, der har den samme kærlighed for løb som mig selv. Og det har været alt fra den totale nybegynder til de meget ambitiøse. Så det at være ude og holde foredrag for foreninger og virksomheder, det kunne være at starte forskellige nye tiltag op. Det kan være at blive brugt som ekspert i dagbladet. Så har jeg også lavet lidt tv, og så speaker jeg også på Eurosport, hvor jeg speaker de store maratonløb. Så har jeg også været lidt radio, men det er første gang, jeg laver sådan en podcast, som vi gør her. Så det er jo også en stor ting for mig. Nu sagde du startede løbkarrieren som 18-årig. Hvorfor først i anførselstegn som 18-årig? Jeg kom fra fodbolden af. Jeg havde spillet fodbold i mange år. Stort set lige så mange år, som jeg kan huske tilbage til. Jeg troede, jeg skulle være den nye Michael Laudrup. Desværre var jeg den eneste, der troede det. Så efterhånden fandt jeg ud af, at mit talent var lidt større for at løbe, end det var for at spille fodbold. Der, hvor det virkelig ændrede sig for mig, det var, at jeg var på idrætsefterskole i 10. klasse. Og der kunne man melde sig op til løbehold, hvor man træner op mod BT halvmaraton. Og det var sådan det, man kender typisk for maratontræningerne. Det er, at man havde sådan 6 træninger i alt, hvor man sådan gradvis lige løb længere hver gang. Så var vi sådan 15 personer meldte sig til det. Det man sådan kunne se rimelig hurtigt på den her efterskole, det var, at sygefraværet, det steg sådan markant om torsdagen, og typisk var det de personer med på det løbehold her, så interessen var nok ikke så stor, som det var, men da efterskolen havde betalt nogle penge for det startnummer til BT halvmaraton, så var det vigtigt for dem, at det blev, blev gennemført. Så vi blev simpelthen hentet i en bus, og så blev vi kørt lidt ud fra efterskolen, og så blev vi sat af, og så kunne vi bare løbe tilbage igen. Og der kunne jeg godt se, at jeg var betydeligt bedre end dem, jeg gik på hold sammen med. Det var jeg godt klar over på fodbolden tidligere. Jeg var godt klar over, at jeg var den, der typisk løb længst. Så stillede jeg op til det her halvmaratonløb her. Begge mine forældre løb på det tidspunkt i Bagsværd Atletikklub. Jeg var lidt usikker på, hvad jeg kunne, sådan rent tempomæssigt, så jeg tænkte bare, at jeg følger med min far. Så jeg fulgte med min far hele vejen, indtil vi kom ind rundt forbi stadion, hvor han tog den frækhed og løb fremme på de sidste meter. Men jeg kom ind i sådan en forholdsvis god tid. Altså, jeg tror, jeg løb sådan 1.17, 1.18 eller sådan noget på ren fodbold på det tidspunkt. Og det kunne jeg godt se, at det var ganske fint. Det sagde mig som sagt ikke rigtigt det store, men i Bagsværd Atletikklub, hvor mine forældre var medlem, de manglede en mand, der kunne løbe 5.000 meter på deres ungdomshold. Og på den måde så fik jeg lidt interessen, og de var en masse unge, og på den måde blev jeg sådan en del af det her atletikmiljø. I starten der havde jeg lidt svært med selve løbetræning. Jeg synes, det var lidt mere hyggeligt at hygge sammen med sprinterne, der løb kortere, der som regel kunne varme op med at spille lidt basket eller spille fodbold. Eller sådan. Så det var sjældent, jeg løb bare en almindelig tur. Så det var typisk noget intervaltræning i starten. Så
Så det først senere hen, at jeg rent faktisk fik den store kærlighed til løb. Men det var der nogenlunde, hvor det startede for mig. Da jeg startede med at løbe, trænede jeg ikke særlig meget. Altså jeg lå og trænede sådan 20-30 km om ugen. Langt de største del af dem, det var bare ren og skær intervaltræning. Det var der flere årsager til. For det første, som jeg nævnte før, så gad jeg ikke rigtig at løbe ture. Og for det andet, så vidste jeg ikke bedre på det tidspunkt. Det var først, da jeg blev del af det landshold, kunne lige pludselig se, okay, gud, mine jævnaldrende, de træner altså lidt anderledes end mig, og de træner lidt mere. Så jeg synes, det var lidt pinligt at møde op og sige, at man ikke træner det samme som dem. Så som regel ugen op til, så løb jeg det samme, som de gjorde. Det var sådan typisk 70-80 km. Og det medførte så, at jeg mødte op og var fuldstændig færdig. Så de må jo tænkt, puha, den mand, han ser godt nok, eller den dreng, han ser godt nok ikke særlig skarp ud. Det var kun lige ugen op til. Det var kun lige ugen op til, og så var jeg helt færdig der. Så jeg fik nogle dumme skader på det tidspunkt, og det var absolut min egen skyld. Men det var simpelthen fordi, jeg ikke vidste bedre så tidligt i min karriere. Men det gjorde så lidt, at ham, der var landstræner for mig, en der hedder Thomas Noland på det tidspunkt, han var også klubtræner i Sparta. Og da der var lidt landsholdssamling, det var sådan delt op i øst og vest, og i øst der var det så Sparta Østerbro, for langt de fleste af de bedste løbere repræsenterede Sparta. Og så blev jeg sådan en del af den gruppe, og på den måde fik jeg lige pludselig øjnene op for, hvordan man sådan skulle strukturere det og træne generelt, træne løbemæssigt. Så det var derfor, at det gik op for mig, at jeg måske skulle lave andre ting, end at bare varme op med at spille basket. Men hvad er det, der motiverer en eliteløber som Henrik? Er det de ensomme kilometer på landevejene, de andre løber i klubben, eller måske medaljer og rekorder? Jeg synes faktisk, at jeg altid har været en social løber. Jeg har altid haft store problemer, og jeg virkelig skulle have et mål, der virkelig var tæt på, hvis jeg skulle klare sådan en rigtig struktureret træningsforløb alene. Jeg trives godt med at have folk omkring mig. Så det er lidt svært at svare på, fordi at jeg har behov for mennesker. Men det er jo ikke altid, at man kan det. Og en af de ting, som jeg personligt savner som løber, det er, at jeg lidt mangler det der, jeg kalder det sådan det der ulvegen, at man bare kan ligge i skovene flere timer, bare alene og bare nyde sit eget selskab. Altså, det kan jeg ikke. Altså, det er virkelig svært for mig at kunne. Jeg vil ønske, at jeg kunne, men det har godt nok været svært for mig. Der skal jeg virkelig have et mål, der ligger lige for øjnene, før jeg er i stand til det. Hvordan skete skiftet fra de kortere distancer og til kongedistancen, maratonløbet? Altså, jeg trænede op mod 5 km meget i starten. Altså, det var den distance, der sådan fascinerede mig. Så da jeg skiftede til Sparta, det var i 2004. På det tidspunkt var Thomas Noland, som jeg refererede til tidligere, han var blevet seniorlandstræner, og det krævede så en flytte til Aarhus. Så der var kommet en ny træner i Sparta, og det var sådan en islandsk kvinde, der hed Rakel. Meget, meget sød islandsk dame. Hun mente, at hvis jeg skulle blive god på en 5 km, så skulle jeg også arbejde med min speed på de kortere distancer, sådan 400 meter, 800 meter og 1500 meter. Så det har jeg også ligget og lavet og brugt rigtig meget tid også på at lave løbeteknik og en masse styrketræning. Hun havde et vist tidsmål, som hed på en 1500 meter, som hed under 53. Og når jeg kunne løbe under det, så måtte jeg gerne løbe de 5 km, som jeg ville. Og 5 km var faktisk mit fokus indtil 2011, tror jeg. Jeg havde også lige på år, hvor jeg synes 10 km var meget sjovt, før jeg fik lyst til at løbe halvmaraton og maraton. Så i foråret 2011 var jeg meget tæt på at stoppe min karriere. Jeg havde været meget skadet, og jeg synes, det var meget, meget frustrerende det der med, at man ligger og træner op mod et stort mål, og så bliver man skadet og ikke rigtig når det. Og jeg havde også andre ting, jeg gerne ville. Så jeg sagde til mig selv, at enten stoppede, eller så prøvede jeg noget nyt. Og så fik jeg lige pludselig øjnene op på, at der var kommet et OL-krav op til 2012 i London på maraton, som jeg tænkte, det
Det er da meget interessant, det vil jeg da prøve at gøre et forsøg på. Hvad var kravet? Kan du huske? Det var, der var 2 forskellige krav. Der var et B-krav, der hed 2.17.00, og så var der A-krav for at være 100% sikker, så med 2.15.00. Men på det her tidspunkt havde jeg måske 1 eller 2 gange i mit liv løbet over 20 km. Så det var sådan lidt af et sats på, at man skulle ud og løbe 42, men det var i hvert fald det, som jeg gik efter. Og så løb jeg mit første maraton i efteråret 2011 i Berlin. Og jeg kan huske, at op til løbet, det var sådan, folk havde snakket om, det er maraton. Det er det specielle, det er virkelig langt. Og du skal bare være forberedt på, at der kommer en eller anden mur på et eller andet tidspunkt, og der begynder det rigtigt. Jeg var godt nok bange sådan undervejs, men den der mur kom aldrig rigtigt, og jeg kom i mål, og jeg havde en rigtig, rigtig fed oplevelse. Det er sådan første gang, hvor jeg har virkelig følt det her, det er min distance. Og hvad var tiden? Jeg løb 2.17.47, tror jeg. Men en ting var, at tiden var, tiden var selvfølgelig en tid, jeg var rigtig glad for, men det var mere den der følelse, som jeg virkelig fascinerede på maraton. Det var, at du er ude så lang tid, og der er så mange tanker, der er igennem, og der er alligevel en masse negative tanker, og en masse passager, du skal igennem, og de der sådan humørtilstande, du går igennem, det tiltalte mig virkelig. Så virkelig glad, da jeg kom i mål. Så du har ikke været ude på de der 30 km træningspas, hvor du ligesom Jo, jeg havde løbet en enkelt tur på 30 km, 14 dage før, hvor at jeg på stedet at blive syg efterfølgende. Det kunne min krop ikke rigtig klare, så jeg var så lidt bekymret for det, men det gik heldigvis godt. Så det var sådan en fed følelse for mig, hvor jeg tænkte, jeg har fundet det, jeg virkelig finde ud af. Du lytter til Runcast om løb for løbere. Jeg hedder Ole Thorning Jacobsen, og i dag snakker jeg med Henrik Them, der har løbet den anden hurtigste maratontid i Danmark i dette årtusinde. Og der blev lagt mærke til Henrik Thems præstationer på maratondistancen. Lidt af en pudsighed, hvis man spørger ham selv. Det, man skal forholde sig til på maraton, det er, at den store forskel på at være maratonløber og selv med 5 km og 10 km løber, det er, at det er meget nemmere for masser af mennesker at forstå, at man træner op mod maraton. Der er sådan en forståelse for, at man bruger rigtig meget tid på det, og der er forståelse for, at et stykke tid op til løbet, kan man rigtig tillade sig at gøre så mange andre ting, end at fokusere på løb. Det er sådan lidt mere accepteret end for eksempel op imod en 5 km. Som i min verden kan være mindst lige så hårdt som et maraton. Og det gjorde også på en eller anden måde, der var flere, der begyndte at få interesse, også omkring mig som person. Hvilken faktisk synes jeg var lidt sjov, fordi jeg synes ikke, at mit niveau som løber var blevet markant bedre. Jeg har bare løbet en anden distance. Men det er måske lidt nemmere for folk at forstå den her maratondistance, fordi jeg sådan kan huske noget af det første, sådan jeg blev spurgt ind til, da jeg startede med at løbe 5 km. Det var sådan typisk, hvornår skulle du løbe maraton? Det har jeg sådan ikke lige tænkt på endnu. Men har du så løbet en 100 meter? Nej, det har jeg heller ikke. Hvad kan du løbe på en 100 meter? Det har jeg heller ikke helt overvejet. Men du løber op mod 5 km. Du træner 1 til 2 gange om dagen for at løbe 5 km. Det går da ikke særlig godt, hva'? Jeg prøvede at gøre et forsøg på at komme til OL i London i 2012. Fordi der var en anden dansker, som hed Jesper, som var mere rutineret end mig på maratondistancen, også har løbet hurtigere. Han har løbet, jeg tror, han har løbet 2.16.15 eller sådan noget. Så sagde man så, at hvis jeg skulle med til OL, så skulle jeg så løbe under 2.15.00 i London. Og det gav jeg så et forsøg i London. Jeg havde virkelig fokuseret meget på det op mod løbet, og jeg følte mig virkelig klar. Men jeg er også utrolig nervøs. Så jeg havde lidt sjov løb, hvor at de første 20-25 km, der var jeg virkelig godt kørende. Altså hvis man stoppede mig der, så var jeg sikker på, at det er jeg klaret. Og så lige pludselig fik jeg simpelthen så ondt i min mave, og jeg kunne bare ikke løbe meter længere. Så det var sådan lidt hårdt. Det var et hårdt slag for mig. Så kom jeg tilbage igen, lige holdt lidt pause, og så havde jeg en rigtig god efterårssæson i 2012.
hvor jeg også fik sat PR det år her med, så var der 2.16.06. Jeg løb i Frankfurt under hæslige forhold, så det gav mig... Det var det med vind og... Ja, altså det var virkelig barsk vejr den dag. Altså det var sådan 1-2 grader, og det var blæst rigtig meget. Så det var et hårdt løb, men også en fed oplevelse. Jeg er stadig den dag lidt ærgerlig over, at forholdene var sådan. Jeg tror, jeg løb hurtigere, men det er det på maraton. Man kan ikke gøre til eller fra. Vejret er, som det er, og det gælder bare om at præstere. Det er også det, der er fascinerende ved det. Men den tid, det var sådan lige mellem nogle OL, så satte du dig for det OL, der kommer nu, og prøve i hvert fald. Jeg satte mig lidt for, da OL i 12 kiks, så tænkte jeg sådan, okay, det var meget fair, at jeg ikke kom med. Jeg manglede stadigvæk lidt. Jeg havde ikke rutine nok. Så det måtte jeg jo få, og så måtte jeg jo bygge det op til 2016. Så jeg havde et par år, hvor hovedformålet var det her OL i 2016 i Rio, som for mig var det ypperste, man kunne komme med til. Og det var også alt, hvad jeg valgte løb efter, det var for at komme med der. Så det var sådan det, der sådan, motiverede mig til at komme. Jeg havde stadigvæk også nogle problemer med nogle skader, og jeg havde problemer med min hofte. Og lidt svært ved sådan helt at forstå, hvad det var. Og det påvirker mig selvfølgelig lidt, fordi der var ikke nogen, du kunne finde ud af. Var det sådan deciderede smerter? Det var deciderede smerter. Du skulle sådan forestille dig, hver gang du er ude og presse din krop igennem længere tid, og det er man jo i maratontræning, så kan du begynde at få problemer med hoften og baglåret og lysken. Og, jeg kunne bare mærke det hver skridt. Og det vendte jeg mig lidt til, at det var sådan, det skulle være. Det var selvfølgelig også perioder, hvor det var bedre, men det var der rigtig ofte. Så det var selvfølgelig noget, der hæmmede mig. I efteråret 2015 trænede jeg op imod Frankfurt Marathon. Og det var sådan, selvom jeg faktisk i 3 år, siden jeg løb der i 12, havde rigtig fokus på at løbe hurtigt, var det faktisk mit første forsøg, hvor jeg rent faktisk havde mulighed for at prøve at slå min PR, fordi jeg havde været lidt uheldig i forhold til skader og sygdom, der sådan påvirker de løb, hvor der var muligt at sætte PR, de som regel var røget. Så jeg var inde i en rigtig godt træningsforløb op imod Frankfurt, og fik også sat ny personlig rekord. 2:15:54 kom jeg igennem i der. Og det var, da OL-kravet hed 16:15, men skulle klares 2 gange for at være sikker, så var det man kaldte en delvis billet. Jeg skulle under 2:15:15 for at være 100% sikker på at komme med. Så det gjorde så, at jeg måtte ud og skulle løbe maratonløb igen her til foråret. Desværre ramte jeg ind i problemer igen, og endnu en gang var min hofte, der generede mig. Og det gør også, at lige nu, at jeg er sat ud af spillet, hvor jeg går og venter på, at jeg skal opereres, for at jeg sådan kan komme tilbage igen. Så det er en beslutning, du har taget, at det er operationen, der skal til? Ja, det har jeg valgt. Jeg fik lidt stillet i udsigt, at det der var i min hofte, at der simpelthen er, at min hofteskål simpelthen sidder skævt, og det er noget, som man kunne nemt tro, og det troede jeg også selv i starten, af noget, som der var skyld i alle de kilometer, jeg har løbet. Men det er det rent faktisk ikke. Det er noget, som jeg har været født til, disponibel for. Og så på et eller andet tidspunkt ville det så komme, og det er så kommet nu for mig. Og det gør simpelthen, at når den sidder skævt, så får jeg smerter. Det, som jeg beskrev for lyske, hofte og baglår. Og de er simpelthen blevet så store nu, at hvis jeg gerne vil tilbage, eller hvis jeg gerne i princippet vil have et liv uden de store smerter, så skal det være sådan en operation, jeg skal igennem. Men da det er en forholdsvis barsk operation og krævende,
så har jeg været usikker på, om jeg ville gøre det. Men jeg kom frem til den beslutning, at det vil jeg gerne. Af 2 årsager. For det første, fordi jeg ønsker ikke et liv, hvor jeg er ondt. Og for det andet, så har jeg en kærlighed til en sport. Og den kærlighed bliver bare ikke den samme, hvis jeg skal løbe, når det går ondt. Men hvis operationen går godt, skulle der være en chance for, at Henrik Them kan komme stærkt tilbage. Det er ikke ualmindeligt at se maratonløbere klokke rigtig hurtige tider, mens de er i 30'erne. Man opererer typisk med sådan 2 alder inden for maraton. Der er sådan den reelle alder, den kan man ikke rigtig gøre noget ved. Og der er det stadigvæk ondt at være 33. Og så er der det antal år, man har løbet. Og det er jo klart, at på et eller andet tidspunkt, så har man budt kroppen så meget træning, at man ikke kan mere. Men fordi jeg sådan kom relativt sent i gang, og aldrig rigtig løbet de store kilometermængder, så må man formode, at hvis jeg vel og virke ønsker det, og min hofte bliver god igen, så kan jeg godt blive ved en del år endnu. Men, det er lidt ligesom kilometertælleren på skoledagen. I princippet, men nu må vi se, hvad der sker. Vi ønsker Henrik Them alt muligt held og lykke med operationen, og håber, at han kommer stærkt tilbage som eliteløber. Du kan abonnere på Runcast i iTunes, hvor en vurdering med stjerner eller en anmeldelse vil hjælpe til at få udbredt kendskabet til Runcast. Det ville være guld værd. Du har også mulighed for at afspille podcasten via hjemmesiden runcast.dk. Det er også her, du finder show notes, links og andet godt. Er du interesseret i næste episode, så husk at gå ind og like Runcast.dk på Facebook. På den måde vil du automatisk få at vide, når der er en ny episode parat til dig. Indtil vi høres ved igen. God løbetur.